Whisky.dk har været på besøg hos Thy Whisky Destilleri i forbindelse med lanceringen af deres nye whiskyer. Her har de blandt andet skulle smage på Thy Whisky nr. 22 Bøg PX Danish Organic Single Malt Whisky. Det er Thy Whiskys røde udgave af deres fantastiske økologiske whiskyer. Denne Danish Organic Single Malt Whisky er aftappet ved 57,1%, hvor bøgerøgen folder sig allermest ud, og Pedro Ximénez sherryfadernes aftryk er intenst, men balanceret med både dyb sødme, noter af æble, friske frugter og en snert af egetræ fra de gamle tønder. Denne whisky frigives den 26. maj kl. 20.30, og hos Whisky.dk er vi stolte af at kunne afsløre, at den vil derefter være til salg i vores butik.